Jeg har en lille baby, som er den her bastard, som jeg synes giver rigtig god mening i min verden, og som jeg derfor gerne vil fortælle lidt om til dem, der synes, de også kan bruge den. Jeg vil lige starte med en lille note, som jeg lige faldt over her den anden dag. Jeg var forbi et eller andet på nettet, og der stod blærerøven her lige pludselig og sagde, spørg aldrig brugerne, de lyver. Og det slår mig straks lidt, for fanden altså. Der er alle de her fordomme om, at hvis man går ud og spørger brugerne, så er det jo bare deres tilfælde.